Nej, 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 ikke på den måde. Det går altså ikke. Nu skal jeg vise dem. Du? Jeg kan altså bedst, hvis vi dis. Nå, det skal du sgu da være, Gilles. Sig nu bare de. Krasni, gestikili. Sådan. Kom så, lad os se. Nej, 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 menneske dog. Se nu efter. Se nu godt efter. Kan I så forstå det? Hov, pas på bagved!